5. december. Lad os tage den. Nedfra op. 5 dage ind. Og der er nogle af jer, som har sendt flere mails, og det handler, de fleste af dem handler helt klart om, kan jeg forstå, det der skete i 2. december afsnittet. Det frække julemad. Og det vil jeg bare sige, hey, jeg er så nysgerrig, lad os få noget ind fra dig. Giv mig dit bedste bud på det frække julemad, du kan lave. Husk nu, det er ikke særlig svært. Du skal bruge marcipanen som minimum. Det er ligesom fundamentet i alt julemad. Og derefter, så kan du sådan set bruge rigtig mange forskellige ting. Bare gør dig selv den tjeneste, og tag et billede fra forskellige vinkler, og så send det tilbage til min e-mail, fordi så ved du hvad? Så laver jeg en julekonkurrence med al den bedste julemad, som vi får tilbage hertil. Og dem, der vinder, altså dem, der har lavet den allerbedste julemad, de får en præmie af mig. Aha. Det er de her tre step. Step 1. Lav noget frækt julemad. Step 2. Det skal være noget, som du gør noget frækt med. Step 3. Film dig selv eller tag et billede fra flere vinkler, som du sender tilbage til mig. Og step 4. Jeg får mailen tilbage fra dig. Læser den. Step 5. Jeg vælger en vinder. I den store julekonkurrence. Med det frække julemad. 5. december afsnittet handler om præmien. Eller det handler om konkurrencen, som du kan vinde i. For der er en præmie. Fræk julemadspræmie. Det tror jeg godt på, du kan. Fordi det er faktisk noget, som ligger dybt ind i os alle sammen. Hvis du først får åbnet op for den frækkeste julemad, du kan forestille dig, så kom, så gør det.